Det her, det er Tine Louise Erlandsen. Hun har flere end 200.000 følgere på YouTube. Her børster, knitrer og visker hun dem gennem stress og angst. Fænomenet, det hedder ASMR. Tines videoer kan måske godt virke en anelse mærkelige. Og hun møder der også en del fordomme. Det bliver hele tiden misforstået. Fordi at folk gerne vil se det seksuelle. Typisk mænd, der bliver ophidset af det, kan man sige, hvilket jeg også godt kan forstå. Jeg kan godt se den anden side af det. Tine har over 200.000 følgere på sin YouTube-kanal, og flere af hendes videoer er blevet vist mere end 3 millioner gange. Det betyder, at hun faktisk kan leve af det. Jeg ligger ikke og svømmer i penge på nogen måde, men jeg har til, hvad jeg skal have. Jeg kan betale mine regninger. PT er mine followers på næsten 215.000 lige nu. Og jeg vil gerne kunne nå her inden for det næste halve år, hvis jeg er dygtig, og kunne op på 250.000. Men hvad er ASMR så egentlig? Ja, det kan bedst beskrives som den følelse af velbehag og ro, det kan give nogle mennesker, når de hører en person hviske eller tale beroligende til dem. Følelsen kan også fremkaldes af bestemte lyde, som lyden af personer, der børster hår eller knitrer med noget. Det menes, at omkring 20% af os er særlig modtagelige over for fænomenet. Folk, der oplever ASMR, er typisk i høj grad åbne for nye oplevelser, mere sensitive, overvejende introverte, har en levende fantasi og er meget empatiske. ASMR-videoer er voldsomt populære på YouTube. Nogle har over 10 millioner visninger. Tine opdagede selv ASMR, fordi hun i mange år havde lidt af søvnløshed, angst og depression. Det fik hende til at opsøge videoer, der kunne få hende til at slappe af. Jeg havde en rigtig, rigtig svær periode, hvor jeg var ude en masse dårlige ting, dårlige mennesker, som ikke var særlig godt for mig. Så jeg havde selvfølgelig fået piller af min læge til at kunne sove, piller mod depression, piller mod alt muligt. Og til sidst blev jeg også bare træt af at fylde min krop med piller, og jeg gad ikke mere. Og jeg tænkte, der må være en anden måde, hvorpå jeg kan få det bedre og kunne få sovet. Og ASMR har simpelthen hjulpet Tine så meget, at det inspirerede hende til at forsøge at hjælpe andre mennesker. Hun besluttede sig derfor for at lave sin egen YouTube-kanal. Det, jeg oplever, mine brugere eller mine viewers får ud af mine videoer, er, at jeg forbedrer deres liv markant. Jeg får mange mails også og beskeder om, at jeg jo nærmest har reddet folk fra at tage deres eget liv. For nogle mennesker, så er jeg den eneste, der kan trigge deres ASMR, hvor ingen andre kan. De er jo bare mega taknemmelige for, at jeg er der, og jeg valgte at være på YouTube. Og så omvendt bliver jeg jo også mega taknemmelig for, at de ser mine videoer, men også at taknemmelig for, at de stadig er i live.